Jeg vil lige vise, hvordan man laver sådan en spændpatron, så man kan vende sådan et stykke træ her. Det er simpelthen ved at hule et stykke træ ud, og så få det til at passe herinde i. Godt sætte den godt sidde godt fast. Sådan. Så er der en fin lille boks til strikkemarkører. Så skal den bare lige have logo i, og så skal jeg have monteret magneteren. Så er boksen færdig med logo. Og monterede magneter. Nu mangler den bare at blive fyldt op med et eller andet. Måske strikkemarkører.